Hej, det er Marianne fra mariannebog.dk. Som du måske kan se, så har jeg et lys stående her bag ved mig. Det tændte jeg i morges, da jeg fik at vide, at min søns farmor var død. Så synes jeg, det skulle stå og brænde for hende her i dag. Og når nogen dør, så synes jeg altid, det vækker lidt eftertanke til mit eget liv. Hvad er det egentlig, jeg bruger mit liv på? Bruger jeg det på det, jeg virkelig gerne vil? Er jeg den person hver dag, som jeg gerne vil være mod andre? Der er jo ingen af os, der ved, hvor lang tid vi har det her liv. I princippet kan vi være væk i morgen. Jeg synes, det er så vigtigt, hvad vi bruger vores liv på. At vi får gjort det, vi gerne vil. At vi får levet efter vores værdier. At vi er dem, vi gerne vil være. Så hvad går du og drømmer om? Som du måske udskyder. Det kan vente til næste år, eller det kan vente til du bliver pensioneret og har mere tid. Eller hvad du nu kan finde på af undskyldninger. Men hvorfor skal det vente? Kunne det ikke lige så godt være nu? Hvad med de ting, du gerne vil sige til nogen? Dem du gerne vil fortælle, hvor meget du holder af dem, hvor meget de betyder for dig. Eller dem, hvor I har en eller anden konflikt kørende, som I ikke får snakket om, som du egentlig gerne vil have ryddet op i. Hvor længe skal det vente? Kunne det ikke lige så godt være nu, du tog telefonen og fik gjort det? Eller her i weekenden, du satte sig og fik skrevet brevet eller mailen? Livet er dyrebart, og det eneste vi ved, vi har, det er nu. Så brug lidt tid på at sætte dig ned og tænke over, hvad vil du gerne have gjort? Hvad drømmer du om? Både i det store og i det små. Og hvornår skal det være? Ja, og det er weekend nu lige om lidt, så der er rigtig god tid til det, måske. Så have en rigtig dejlig dag og en rigtig